Der kommer masser af løbere på vej mod mål. Når I løber ud på ruten, må I gerne lige holde øje med, hvilken side af skiftezonen I står i. Til højre eller til venstre for den sorte målportal. I skal nemlig selv løbe til samme side, når I skal ned og aflevere depechen til næste løber på holdet. Så hold lige øje med, hvor I står henne i forhold til den sorte målportal. Så er der nemlig en god chance for, at I husker det, når I kommer herned til målområdet efter de 5 kilometer. Når I har afleveret depechen, så må I meget gerne bevæge jer videre i samme retning, som I kom løbende, ned til bunden af skiftezonen. Der er gule udgangsportaler i hver ende. Og der er også mulighed for at få taget et gratis holdfoto. Det foregår i det lille fotostudie